Facaden på gaden, der har vi balladen, jeg ser vreden. Kommunikation er manipulation. Hvis du løser en konflikt med en hård replik, går du i panik, fordi du får det skidt. Det sker tit. Taktik, du har en replik i din mund. Du udtaler ord, for du føler dig fucking stor. Du burde holde sin kort snor. Jeg tror, du mangler en brik eller to. Er du en slange? Jeg kan tydeligvis se, at du er en af dem, der er taget til fange. Lukket og slukket for virkeligheden. Forstår du beskeden efter din udtalelse forleden? Jeg blev provokeret, jeg blev chokeret, at jeg var i hvert fald ikke informeret, men jeg fik noteret, at din provokation lavede min patron. Dine problemer, det er det, jeg mener. Bare vent til senere. Min puls var kogende, du snakker løs i krone. Må du gerne bruge din forstand, du ved din hjerne. Så behøver jeg ej at fjerne. Min tanke var, du var på en bund, hvor det nok ville ske noget dumt på et sekund. Kort og godt, jeg gider ikke din drama, din fantasi er uden for min kategori. Du må vel lære dine fejl, kom videre, ord ud i din mund, det lyder dumt. Rejs din ryg, forstå hvad jeg mener, ønsker ikke for dig, du mærker det senere. Smut ud, kan se din tårer trille, uden jeg gør det helt vilde. Du blev stille, tak, ingen snak, så det skulle sagt. Payback time, karma har sin egen magt, mere snak.